Jeg skal vise lidt om, hvordan ilt bliver optaget i kroppen, og vi er indtil videre er vi klar over, at kroppen har nogle lunger, hvor der kommer frisk ilt ind via et luftrør, fordelt via nogle bronkier og bronchioler. Ilten går så fra lungerne og over i blodet. Det skal vi se lidt nærmere på. Og fra blodet, der bliver ilten så transporteret rundt i hele kroppen og havner til sidst i de væv, der nu skal bruge ilten. Og det er stort set alt væv, men det er blandt andet musklerne, som vi skal se på, hvordan kommer ilten fra blodet og ind i musklerne. Nogle af de forhold, der gør, at det er nemt at optage ilten i lungerne, er de tre punkter, jeg har stillet op her. Forskel i partialtryk, kapillærtykkelse og så det, at vi har hemoglobin i blodet. Og til at prøve at illustrere det lidt nærmere, så har jeg taget nogle modeller med. Her er noget ilt, illustreret ved den her legoklods, og der er noget hemoglobin, illustreret ved en lidt større legoklods. Og jeg har prøvet at zoome ind på et stykke af lungerne, vist ved den her alveole, som er sådan en lille luftsæk, som lungerne jo ender i. Og udenom de her alveoler, der løber nogle lungekapillærer, som er det tynde blodkar, der løber her. Vi har det iltfattige blod fra hjertet kommer ind her, og så skulle vi gerne have iltet blodet undervejs, og så løber det iltede blod så tilbage til hjertet via den her lungevene. Så for at bruge de modeller, jeg har med, så kommer ilten altså ind i lungerne via en indånding. Og det betyder, at der kommer en ret stor koncentration af iltpartikler, iltmolekyler, herinde i alveolen. Vi taler om, at partialtrykket for ilt er ca. 100 mm kviksølv. Der er ikke særlig meget ilt i blodet herover. Der er en lille smule, men ikke ret meget. Der er kun et partialtryk på ca. 40 mm kviksølv. Så det er ikke særlig meget. Så alene den forskel i partialtryk gør, at ilten vil diffundere, altså blive transporteret fra det sted, hvor der er høj koncentration, til det sted, hvor der er lav koncentration. Altså diffundere over de forskellige membraner og mellemrum, der er her. Næste effekt er, at kapillærvæggen her, den er meget, meget tynd. Den er kun et enkelt cellelag tykt. Og kapillæren her, den smyrer sig simpelthen op af alveolen. Så det gør, at der er ikke særlig langt for ilten at passere her fra alveolen og så over i kapillæren. Så det medvirker også til, at det bliver nemmere for ilten at komme over i blodet. Altså simpelthen afstanden, blandt andet på grund af, at tykkelsen af kapillærvæggen er så lav, er så tynd. Sidste effekt er hemoglobin, som er et protein, der findes i blodet, så det skal vi også lige have med her. Det findes altså i blodet, inde i de røde blodlegemer, og det er rigtig godt til at transportere ilt. På den måde forstået, at her i lungerne, der er det rigtig godt til at optage ilten, så det optager simpelthen de her iltmolekyler, og det er simpelthen med til at hive iltmolekylerne fra alveolerne og over i kapillærerne over i blodet. Så de her hemoglobinmolekyler her, de transporterer simpelthen ilten. De har en ret høj tiltrækningskraft på iltmolekylerne, når vi er her i lungerne, og derfor så er de gode til at medvirke til at hive ilten ud af luften fra alveolen der. Ude i musklerne, der skal den her ilt så afgives, og andre væv, der har brug for ilt. Og der er det sådan set nogle af de samme effekter, der er i spil for at få nemt få afgivet ilten til musklerne. Men udover det, er der nogle ekstra effekter i spil, som jeg har prøvet at rise op her forneden. Udover hemoglobin, så findes der et stof i musklerne, som hedder myoglobin. Og det skal vi også lige have på banen. Og det har jeg også taget med. Illustreret ved de her lidt mindre gule legoklodser. Så det findes altså i musklerne, og det spiller også en rolle. Udover det, så er pH-værdien i musklen, den begynder også at betyde noget, og enten den forhøjede temperatur, der er i musklerne, når musklen arbejder, så bliver temperaturen forøget lidt. Så det er nogle af de effekter, der er i spil,
når ilten skal afgives til musklen. Så det iltede blod, det kommer altså op fra lungerne, løber ned forbi hjertet, det er ikke lige taget med på tegningen, og så løber blodet fra hjertet og ud i kroppen via kropsarterierne. Og det har jeg prøvet at zoome ind på et sted i kroppen her, hvor et af blodkarrene er altså blevet til sådan en tynd kapillær. Blodet kommer herop fra og skal igennem her. Og i nærheden af den her kapillær, der er en muskelcelle. Så vi skal altså nu have afgivet ilten fra blodet og over til muskelcellen. Og det er altså nogle af de samme effekter, der er i spil her. Endnu en gang har vi et højt indhold af ilt i blodet, og vi har typisk ikke specielt meget ilt inde i musklen. Det afhænger lidt af, hvilken tilstand muskelcellen er i, om den arbejder eller ikke arbejder. Men det ligger måske ned omkring 40 mm kviksølv, partialtrykket for ilt i muskelcellen. Det kan være endnu lavere, hvis musklen arbejder, så skal den virkelig bruge meget ilt til sin respirationsproces. Så her har vi en forskel i partialtryk. Derved vi har meget ilt i blodet, vi har ikke særlig meget ilt i muskelcellen, og der vil så ske en diffusion. Vi har også effekten af, at kapillærvæggen er tynd. Der er altså ikke kun et enkelt cellelag tykkelse på sådan en kapillær. Det gør også, at ilten nemt kan diffundere over i muskelcellen. Udover det, så er der den effekt, at efterhånden som hemoglobin, de gule her, begynder at miste noget af ilten på grund af de her koncentrationsforskelle, ja, så bliver hemoglobin faktisk dårligere og dårligere til at binde ilten. Så også af den grund vil hemoglobin være mere og mere tilbøjelig til at afgive sin iltmolekyler. En tredje effekt er, at inde i muskelcellen, der er den forbindelse, der hedder myoglobin, som også er et protein. Og det viser sig, at ved lave iltkoncentrationer, f.eks. de her 40 mm kviksølv, der har myoglobin faktisk bedre til at binde ilt, end hemoglobin er. Så det er også med til at trække ilten ind i muskelcellen. Nu har jeg ikke taget så mange myoglobiner med, så nu er de faktisk allerede blevet optaget alle sammen. Og de her myoglobiner, de kan da bruges til at sende ilten videre til, hvis der er en anden muskelcelle i nærheden, som også har noget myoglobin, som ikke er optaget. Ja, så kan ilten herovre blive sendt videre derovre, fordi myoglobin er faktisk ret, det binder ilten ret godt selv ved lave partialtryk af ilt. Så det er altså også med til at suge ilten ind i muskelcellerne her, at myoglobin binder ilten bedre end hemoglobin ved de her rimelig lave koncentrationer af ilt. Så det var myoglobin. Så er der pH-værdien. Det har også en betydning. For noget af det, de affaldsstoffer, som sådan en muskel laver, blandt andet CO2, ja, det gør faktisk musklen en lille bit smule mere sur. Så pH falder en lille smule til ca. 7,2. Så der er altså lidt lavere pH-værdi i miljøet her omkring musklen, og det vil også smitte af på det omliggende væv. For eksempel blodet her i blodkarret. Og når pH-værdien bliver lidt lavere, ja, det medvirker yderligere til, at hemoglobin faktisk bliver endnu dårligere til at holde på ilten. Så nu er hemoglobin altså helt håbløst til at holde på ilt. Det kan godt tage at fise af nu. Og det er jo faktisk ret smart ved hemoglobin, at da vi var ved lungerne, jamen der var hemoglobin godt til at binde ilten. Det havde stor tiltrækningskraft på ilten. Nu er vi jo i musklerne, hvor ilten helst skal afgives, og der viser det sig, at hemoglobin faktisk ikke er specielt godt længere til at binde ilten. På grund af ændring i surhedsgrad, og på grund af, at det har fået en konkurrent i form af det her myoglobin. Så er vi den sidste faktor, det var temperaturen. Den vil jeg ikke sige så meget, men der bliver lidt varmere i,
i musklen her, når den, specielt når den arbejder, og det medvirker til, at alle de her mange processer, de går hurtigere, og dermed vil det også medvirke til, at ilten hurtigere diffunderer fra blodet og over i den muskelcelle, som tiltrækker ilten. Så det var altså fem effekter, som har betydning for, at ilt først kan blive optaget i lungerne, og senere kan blive afgivet i det væv, som nu skal bruge ilten. Tak for nu.